Oui, madame, det er en tragedie très terrible. Frue, detektiven er her. Fik de fat i Sherlock Holmes? Nej, ikke rigtigt, men jeg fik fat på hans fætter. Oh my god, gør plads, gør plads, gør plads, gør plads. Dette her er tydeligvis en sag for Sherlock Holmes. Sherlock Holmes? Mm-hmm. I said it, girl. Du ved det. Okay, jeg vil vide alt om den her sag. Fortæl mig, fortæl mig. Hit me, hit me. Klokken slog midnat, det blev mørkt, og pludselig lå min mand på gulvet, dolket i ryggen. Vi var kun også i huset, så derfor befinder forbryderen sig i dette rum. Den eneste forbrydelse, jeg kan se her, det er den der frisyr. Oh god! Ej, undskyld, jeg sagde det. Jeg er bare sådan en kælling. Jeg er sådan en kælling. I beg your pardon! Min mand er just død. Ja, der må jeg lige indskyde, at morderen jo kan være hvem som helst. Absolut hvem som helst. Måske det var det selv mor. Jeg tror, det som fruen forsøger at forklare, er, at morderen er iblandt os. Mm, hello, Mr. Butler, nam nam. Jeg elsker bare en mand i uniform. Fortæl mig mere, fortæl mig mere, Mr. Sexy Pants, like a virgin. Touched for the very first time. Prøv at, ja, nu må de lige tage dem sammen. Altså, grevindens mand er død. Ja, okay, din stivstikker. Det mener jeg ikke på den gode måde. Kan du fortælle mere, skat? Ja, det ene spor, vi har at gå efter, er denne blodbefængte handske. Jamen, der skal man jo, der må jeg lige minde om, at det jo kan være en hvilken som helst handske. Det jo kan være herrens egen handske. Det kan være, at herren begik selvmord, da han tænkte, jeg er en klam gammel gris, der tager på alt mit personale hele tiden. Tænker jeg bare, jeg ved ikke. Nu synes jeg måske lige, vi skal lade alle de her krimi-opklaringsting ligge ved den professionelle. Okay, frem med lupen, det er faktisk den, jeg plejer at bruge til at finde Dr. Watsons pibe, hvis du forstår med den. Mm. I beg your pardon, har du fundet ud af det, eller hvad? Ja, okay, rau på de tat, så slapper vi lige helt af. Jeg tror, det er tid til den her. Ah, fingeraftryk. Smart. Nej, foundation. Du skinner helt vildt. Sådan. Og du er bare så, du glinser ikke på den der jeg er sexy måde, mere på den der, jeg har taget lidt på. Ew. Like a virgin. Monsieur, pardon, monsieur Homo, Sherlock. Jeg tænkte bare, at vil de sige, kan de fortælle os, hvem der har gjort det? Det kan jeg godt. Dr. Watson og jeg har gjort det. Har jeg gjort det igen? Jeg kan se, hvad det kan være. Oh god! Oh god! Kom nu til sagen! Ved de eller ved de ikke, hvem der dræbte min mand? Okay. Okker, gokker, gummiklokker. Jeg tror, det blev dig. Desværre, butleren er morderen, og du skal ud og krydsforhøres. Kom så, nej, baby. Det er tydeligvis, du er pin. Det er tydeligvis, nej, der er ingen tvivl. Kom så, skænk. Er det dig, der har myrdet min mand? Oui, madame. Jeg har altid elsket dem. Oh, jeg har også altid elsket dem. Watson, vidunderligt, de kunne komme. Lady Penelope, hvilken skrækkelig tragedie. Deres kæreste, kidnappet af den onde Moriarty. Vi må løse gåden inden midnat, ellers så dræber Moriarty min forlovede. Hvor er dog Sherlock Holmes? Ja, angående det, at han er rejst ud af landet. Men jeg har allieret mig med hans lidt mere farverige fætter.
homo! Sagde nogen mit navn, for mine baller brænder. Oh my god, det sagde jeg bare ikke, det der. Du kan kalde mig Sherlock Holmes. Eller Super Trooper. Ja, så! Nej! Denne sag indeholder din ærkefjende Moriarty. Moriarty, more like party warty row. He was a dancing queen. Lady Penelope's mand er blevet bortført af Moriarty. Hvis vi ikke løser gåden inden midnat, så er det over med grev Fernando. Fernando! Man er nu lige. Oh, the stars were bright, Fernando! Fernando! De er nødt til at hjælpe mig. Det eneste spor, vi har, er det her stykke papir. Og der står, at Moriarty holder min elskede til fangetagen et sted, der starter med bogstaverne K og U. Åh, Kurt's All Night Disco Inferno Bøtteklub. Det var mit yndlingssted. Jæg mig, jæg mig. Tag dig sammen. Okay, rau på det tæt, så tror jeg lige, vi slapper all off op den her, okay? Der er nok en, der har brug for en lille en, og jeg snakker ikke om en drink. Tænk, homo. Hvad ville Moriarty gøre? Mamma mia. Here we go again. Vælg de nu ved, Mr. Høvmav. De er nødt til at opføre dem som en mand. Okay. Ding, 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 ding. Bitch alert. Tænd lanternerne, jeg tror, vi fandt kællingen. Jeg tror faktisk lige, at jeg har løsningen på hele det her problem. Om 3, 2, 1. Stop, stop, stop det fjolleri med dumme fjollede kostymer. Her prøver man at få et lille pibeøjeblik derude. Gips! Hvem er de? Ja. Er de et Kasper Christensen? Nej, ja. Skal du se, jeg ikke er Kasper Christensen. Spørg Iben. Jeg tror, vi stopper den her, hva'? Tusind tak for jer, skulle jeg sige. Tak til Anne-Sophie Espersen, Iben Jejle, Jakob Wilson, Ruben Søltoft, Simon Talberg og Thomas Barbour. Tak for jer.